Næste inspirationsmorgen kommer til at handle om salg. Et nyt forskningsprojekt kaldet Morgendagens Salg viser, at hvis man vil opnå den ønskede vækst, så må man arbejde mere struktureret med salg. Det er vores erfaring, at mange virksomheder enten ikke har en defineret salgsproces, eller finder det rigtig svært at arbejde struktureret med den. Men det kan SuperOffice hjælpe med, og det vil vi rigtig gerne vise jer. Vi vil også gerne vise jer, hvordan man arbejder med produkter, prislister og tilbud i SuperOffice. Og så slutter vi dagen af med at fortælle lidt nyheder og tips og tricks. Jeg håber rigtig meget, I har lyst til at kigge med til vores inspirationsmorgen.